Ja. God aften og velkommen her i Fondue-studiet. I aften skal vi have trukket 2 navne. Vinder! Er I klar? Ja, for hjerter! Godt. Det første navn. Med i truk. Okay. Jeg har en her. Tag den! Ryk. Hvad er navnet? Jill Sasseline Fageland. Gamle Jill. Og vi fortsætter. Hugo Trødens. Og det skal lige siges, tusind tak til de 1005 deltagere, der var. Ja. Okay, jeg har en. Okay. Christian Ene Bæk. Tillykke! Congrats! Vi ses på Vega. Ja, og til bajer bagefter. 7. december, ses på Vega.